Om jeg sjældent bruger. Altså Thomas, jeg skal jo hjem. Store ord. Store ord. Du ved, Thomas, jeg skal hjem. Jeg skal hjem. Ja. Og stadig i mit hjerte. Ellers så burde det ikke være noget problem for at bo. Jeg ved, at min sidste tid skal leve. Det går også være tog. Hvad? Det går også være tog. Jeg ved, at tiden tæller hjertets slag. X-bussen tager her fra Esbjerg, kører også hjem Rødbro. Ja, det tager 2 timer nu. Nej, det tager 1,5. Ja, til cykelsang, den 181, er den ikke? 185. Jeg har fandme kørt med den bus mange gange der. Nej, det var også ikke Get back! Before... Hvad siger du, Sandy? Hvad siger du, Sandy? Hun skal synge cykelsangen. Hun skal synge cykelsangen. Nej. Jo. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt. Jeg er så glad. Jeg er så glad. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig. Jeg får så et stedet ben, når du gør det sådan en refleks. Hvorfor skal der sammen din kælling, mand? Hold din kæft, din Julie. Skal du købe mig? Jeg tror, det var dig. Kom så, syng. Vis, at du kan synge. Damn, you're free. Now look into your heart and you'll find love, love, love. Au! Se ned til din dame. Altså, kunne I ikke tænde den smøg der, eller hvad? Undskyld, Svindi. Men der var på dig der. Svindi. Skal du også have en So why no? All day. No more. No more. It cannot wait. I'm sure. Copenhagen Alvar.